På dette makrofotograferingsworkshop, der får du alle de gode tricks til, hvordan du får taget endnu bedre billeder, når det drejer sig om makro og blomster. Du får at vide, hvordan du indstiller dit kamera korrekt, hvordan du sørger for, at blomsten bliver skarp, hvordan du slører baggrunden, hvordan du tænker, at baggrunden skal være, og hvordan du tager kontrol over billedet. Du får nogle fif til nogle gode hjælpemidler, som du kan tage med. Det får du på mail inden kursusstart. Derudover så har jeg lavet en aftale med fotoimport.dk, som importerer fototilbehør fra Østen, om at han kommer med en stor papkasse med en masse udstyr i. Så du har faktisk mulighed for at få lånt noget rigtig makroudstyr eller noget udstyr til at komme tæt på, så du faktisk kan få det prøvet af, inden du eventuelt beslutter dig for at købe noget. Inklusiv i prisen på den her workshop, der er der en e-bog, der hedder Blomsterfotografering, som er lavet af hdrfoto.dk. Den får du med, den får du tilsendt i ugen op til kursusstart. Tirsdag den 18. august foregår det fra kl. 6:30 til kl. 9 om aftenen, og det foregår på Sandes Hundecenter i Hedensted. Det er nemt at finde, og det er nemt at køre til. Prisen er 150 kroner, og det er inklusiv bogen Blomsterfotografering, som har en værdi af 65 kroner. Og du tilmelder dig på fotokurser.careteam.dk. Har du spørgsmål til kurset, så gå ind på hjemmesiden, find min mailadresse, den står i bunden af hjemmesiden. Jeg svarer altid hurtigt tilbage.